Vi vil starte med at fortælle lidt om Gittens model, som bruges til at forklare den tendens, der er kommet i nutiden til en stigende individualisering. Der er tre begreber, som definerer agenten. Den diskursive bevidsthed, det er den måde ens valg bliver påvirket af måden folk taler på. For eksempel hvis der bliver talt negativt om indvandrere, så kan det være, at man træffer nogle negative valg over for indvandrere. Den praktiske bevidsthed, man træffer valg ud fra hvad man ved, og ubevidst motiver. Man træffer umotiveret valg, som der sker pludseligt. Og agenten er den, der agerer, og agenten han har nogle handlinger, som skaber en social praksis, og det er sådan som arbejde, det og skolegang, det er noget agenten gentager, som så skaber en struktur, og strukturen det kunne fx være noget som sproget. Sproget det er en af de væsentligste strukturer, fordi at den bruges til at kommunikere og lignende. Og det muliggør at begrænse sådan nogle ting, som agenten kan, og sådan kører det bare i ring. Gittens taler desuden også om frisættelse og ekspertsystemer. Ekspertsystemer det er nogle systemer, der gør det muligt for os at have kontakt med folk, selvom man er adskilt i tid og rum, altså over distancen. Man beskriver systemerne som mellem os og de andre. Det kunne fx være sygehusvæsenet, transportsystemer og banker. Disse ekspertsystemer mener Gittens er skyld i en såkaldt aflejring af de sociale sammenhæng, hvilket betyder, at det enkelte individ ikke er bundet til en social omgangskreds og landsby, som man var det i det traditionelle samfund. De fleste valg og beslutninger, de er også i det senmoderne samfund blevet rykket mere over på individet, hvor de førhen lå meget i de lokale fællesskaber. Gitten beskriver det som, at vi på en måde svæver i fri luft, uden at være rodfæstet, men vi bliver hele tiden holdt op af ekspertsystemer. Ekspertsystemer gør det altså muligt at frisætte sig selv fra sine sociale omgivelser, hvilket også betyder, at man i det senmoderne samfund ikke behøver et nær så stort netværk af nære personer. Ekspertsystemerne er altså en vigtig faktor i den øgende individualisering i det senmoderne samfund. Gitten snakker også om det traditionelle og moderne. I det traditionelle samfund havde man nogle faste roller, der blev bestemt af ens familiestatus. Altså man kunne være far eller bonde, eller fattig, eller rig og så videre. Og så var man egentlig sådan cirka bundet til det, altså hvis nu ens far var bonde, så var man sandsynligvis også blevet bonde. Og så ens liv de blev styret af de muligheder, disse roller gav. Og deres liv det gik ikke rigtig fremad, det gik mere i en cirkel, fordi at det hele det sådan fortsatte om igen. Så i det moderne samfund snakker Gittens om social mobilitet, altså ens liv gik fremad mod nye udviklingsmål, og ikke en cirkel som tidligere. For eksempel hvis nu ens far var bonde igen, så var man ikke nødvendigvis nødt til at blive bonde. Og så Gittens så mener, at man kan forklare modernitetets dynamik, der forandrer sig med en hastighed, dybde og intensitet, der er unik, med 4 karakteriserede overordnede institutionelle dimensioner: kapitalisme, industrialisme, statens overvågning og rationel karakter.